Hej så folkens, og velkommen til en video. I dag spiller vi GTA Random med Jakob. Woohoo! Og ja, vi skal ind og tjekke lidt FIB-bygningen ud. Jeg er fanget i et rum med en C4 på mig, der tæller ned. Nej. Jeg står inde på et kontor. Jeg vil prøve at se om computeren. Det gør vi sgu da. Det gør alle, der spørger. Øv, computeren dur ikke. Hold stop der, hvor du er. Stop! It's FYB! Jeg er en plante. I kan ikke se mig. Prop hunt. No one sees me. I'm a plant. I'm sorry, what? Say what? Can you tell me something? Oh my god. Hvorfor kan man ikke løbe særlig hurtigt? Det ved jeg ikke. Heller for at være rengøringsmanden. Yeah! Prøv at gå på siden af computer her, Jakob. Okay. Prøv at komme. Du skal altså seriøst prøve at komme derind. Prøv lige at komme, siger jeg. Jeg er på vej. Ja. Du er først ind. Først den her computer her. Oh, sorry. Fuck, jeg er der, mand. Prøv at du. Den kan bare holde til alt, mand. Jeg spiller prop hunt. Prøv at gå ind i omklædningsrummet. Eller hvad fuck det nu var. Oh fuck, jeg stod på lampen ret. Omklædningsrummet. Prøv at gå ind til der, hvor rengøringsmidlerne er. Hvor er det henne? Lige her. Lige her. Hvorinde? Der. Inden den er rum. Derinde? Ja. Ups, undskyld. Derinde. Hvad er der derinde? Rengøringsmidler. Du skal ikke gå derinde. Jo, jeg gør. Nej. Det kan du se. Hey. Fuck! Hvad? Jeg dræbte også mig selv. Nå, jeg har fundet server room. Hey, det har jeg også. Åh, Jakob, det her, hvor de har 27 skærme. Ja, jeg har også fundet. Er du også fundet i det? What the fuck, jeg står i et rum, hvor der kun er skærme, og de alle sammen viser det samme. Nej. Jo. Ikke dem alle sammen. Jo, alle viser det samme. Ah, jeg kan ikke holde det ud. What the fuck, den der reol forsvandt. Der er en reol her, man kan ikke gøre. Hvad? Der var en reol, som forsvandt. Er det ikke også? Der var en reol, som lige pludselig forsvandt. Kan man ikke også hoppe ud et eller andet sted her? Hey, jeg starter inde på mit kontor. Jeg tager lige en stol med. Jeg kan ikke lide det her job mere. Jeg laver selvmord. Jeg har fundet toiletterne. Rasmus, du skal se det verdens sygeste parkour-trick. Kom. Jeg skal lige... der er spejl herinde. Du skal prøve at komme og se mit parkour-trick. Jeg kommer for at se det. Hvor er du henne? Er henne i byen? Jeg er inde ved en lamp. Ja. Hvorfor? Hold skyd, så jeg kan se det på kort. Har du skud? Ja. Hvor lægger du penge? Jeg er ved rengøringsrummet nu. Det er jeg ikke. Jeg er tæt ved det. Jeg leder efter dig. Jeg skal lige op på rummet. Ja, ja. Man kan komme op på lampen. Det gjorde jeg på et tidspunkt. Jeg var oppe på lampen på et tidspunkt. Hey, hvor var det der rum med alle vinduerne og sådan noget? Kan du finde et rum med vinduer? Vinduer? Eller for at tage elevatoren. Hey, den virker! Et rum med vinduer. Her er der rum med vinduer. Hjælp! Jeg er i elevatoren! Hjælp! Nej, der er et rum med vinduer her. Rasmus, hjælp! Jeg er fanget i elevatoren! Prøv lige at se, hjælp, Rasmus! Nej, er du? Ja! Hjælp! Vi er på 49. etage. Hvordan er du kommet derind? Fuck dig! Hvordan er du kommet derind? Hey, det var sgu fedt. Jeg kigger lige på overvågningskameraen, om jeg kan finde dig. Det var hegn med. Hey, jeg kan se en dame. Hvorfor? Hey, jeg kan se en mand med briller på. Der er hul i hans hoved. Der er hul i hans hoved. Kommer du? Skal se ham manden med hul i kroppen? Fuck. Hvordan kan du komme derind i 49. etage? Der er penge herinde. Penge? Au. Fuck, jeg fik dem ikke. Det var ikke mig, der fik dem, Rasmus. Nej, det var sjovt nok mig, der tog dem. Hvorfor skudte du mig så? Jeg skød dig ikke. Rasmus, kan vi ikke godt finde et sted, hvor det... Hvad fuck? Her er der vinduer. Hvor er du? Prøv at skyde. Mod vinduet? Nej,
Nej, jeg skyder ud af vinduet. Hvor er du henne? Nå, jeg har fundet et rum nu. Har så lyst. Man kan fucking ikke engang ødelægge den rode. De roder, de er fucking stærke. Has, fumble og haste. Kan man haste nu? Hvad? Kan man lave haste nu? Det er bare løgn, hvis man kan det, jeg bare ikke har opdaget det. Powerplay, double XP for killing you. Ej, Rasmus, du skal ikke dræbe. Nej, det var heller ikke min vilje. Jeg vil prøve at finde et eller andet rode, man kan ødelægge, og så kom. Det kan man ikke finde. For det er lige her. Det er så ikke lige her. Hvad fuck er det der? Hvad fuck er det der? Jeg kan skyde igennem det. Oh shit. Den der reol laver spawn igen. Jeg kom til at skubbe den ud igen. Ja, hvor fuck, jeg havde lavet brændsløder igen. Oh, what? Hvor kan man sige? Prøv at se, billedet bliver bare hængende på min fjernsyn, hvor jeg helvedes til. Altså, prøv lige at se her, jeg kom til at ødelægge brændslukkeren. Hvor er du hen? Herude, på gangen. Yes. Jeg faldt! Rasmus, jeg kom til at ødelægge brændslukkeren. Altså, prøv at se, jeg kom til at ødelægge brændslukkeren. Hvad laver du? Der var dobbelt point. Jeg fik bullshark. Du fik okay. Jo, ja, det var kun mig, der havde dobbelt points. Nej. Joho. Nej. Joho. Det var jo ikke dig, der havde dobbelt points. Fuck, den reol, den forsvinder bare hele tiden. Var den spawnet igen? Ja. Lol. Jeg kan fucking ikke ødelægge de ruder. Nej, det er heller ikke mening. Ruder, nu bøder jeg sværst ærkefjende. Rasmus, prøv lige at komme og se den her plant, eller den her Sophia. Du skal seriøst ikke skyde mig. Prøv lige at se, den flyver i luften. What the fuck, man? Den der plant. Okay, den der plant. Der var sgu sådan en bombe i luften, ikke? Nej. Det var mig, der var den. Hvad, kan du lige komme ned på mit kontor? Vi har noget, vi skal snakke om. Du ved, hvor det er. Nej, gøj. Jeg kan ikke finde rundt i den her bygning. Du kan bare komme. Jeg er lige her ved mit dejlige bord. Nej, du kan bare komme. Jeg har fundet en masse ledninger. Jeg kommer. Nå, du er inde i serverrummet. Nej. Jeg er overhovedet ikke inde i serverrummet. Og jeg vil helst ikke gå derind. Jeg har slået en ordentlig ægge derind. Jeg kan vide, hvad du så har gjort. Hoha! Jeg står med en arm igennem et vindue. Jeg er på 49. etage i elevatoren. Arsene, prøv at komme. Prøv at komme hen til mig. Du skal se min arm. Jeg står hen ved det der service room. Eller det der, hvor kamera, hvor der er en hel masse skærme og sådan noget. Det kan jeg ikke huske, hvor. Det er oppe på 49. etage, og så hen ad gangen. Ej, prøv lige at se, min arm stikker igennem vinduet. Fandme godt se. Du er jo ikke heller ikke inde ved det. Du må ikke gå derind. Jeg har slået en ordentlig ægger. Prøv at komme. Sgu da ikke noget herinde. Jo, prøv at gå derind. Nå, det var det ikke i det rum her. Prøv at gå ind til skærmen. Fuck, hvad var det? Jeg kunne tage det ind i vinduet. Ej, skal vi kigge overvåg? Fuck! Jeg havde ikke set den. Det havde jeg heller ikke. Hold nu kæft, så var Jacob has exploded. Hvad, jeg havde ikke set det. Kommer du ikke besøge mig inde på mit kontor? Jeg ved ikke, hvor dit kontor er. Jeg leger med stole. Okay, det er gennemleje. Kom og se, om du kan finde mig. Nej, du kan finde mig. Jeg leger med stole nemlig. Døren er sådan lidt, den der er faktisk helt åben. Rasmus, du kan ikke finde mig. Jeg sidder bag et stol. Jacob, det er dig, der er lederen. Nej, det er. Du skal lede. Nej, det er i en laptop. Så finder jeg dig. Jeg har fundet en laptop. Jeg finder. Nej, jeg finder dig. Jeg finder dig. Jeg finder dig først. Jeg finder dig aller først. Vi finder nok hinanden på samme tid, men. Jeg har fundet dig allerede. Nej. Jo. Fuck er du henne, mand? Hvor fuck er du henne? Nej, jeg er inde i en væg. Hvor fuck er du henne? Kan du se mig? Når du sidder med bordet. Nej, hold nu op, Rasmus. Jeg havde ikke set, du sad bag bordet. Nu er det dig, der skal lede. Nej. Jo. Jeg spiller en energidrik. Ja, det er dig, der skal finde nu. Jeg har fundet pensler. Det kunne faktisk være ret fedt at lave gemmelar her nu, kunne det ikke? Ja. Rasmus, gør det noget, jeg ødelægger den her brændslukker. Mhm. Sådan der, så er den ødelagt. Jeg ødelægger brændslukker. Jeg har brændslukket ødelægget. You will never catch me. Jeg har ikke lyst til at catch jer. Jeg har gemt mig en meget helligt sted. Helligt? Mhm.
Jeg prøver at komme ned i, falde ned i en elevator. Jamen, hvorfor gør det, man gør det? Fuck, prøv lige at se, kom. Prøv lige at komme tilbage til dig. What the fuck? Hold nu op, Rasmus. Så lad være. Jeg prøver jo på at dreje, men det kan jeg sgu da godt ja, se. Ja, men Rasmus, du skulle bare lige se det der store eksplosion. Hvordan er det, man kommer ned her med den her elevator her? Jeg skyder på den her talting, der skal ikke skide. Nej. Vi tager trapperen. Er der trapper? Og så er trapper her, prøv at gøre derind. Ah, der er låst! Prøv lige at se det her, Rasmus. Jeg kom til at ødelægge brandslukkeren. Jeg ødelægger brandslukkeren. Det sker bare ikke på min skærm, der sker nemlig ikke noget skid. Nu slår jeg ned fra væggen, og nu eksploderer den. Nu eksploderede den. Ej, Rasmus, what the fuck, den spawnede igen? Rasmus, den eksploderede med mig, så lå den bare og var ikke overhovedet ramt af skyder. Jeg står og skyder på den lige nu, gør jeg ikke? Okay, det vi skal tage fund det her sted der, hvor man kan komme op på en Jeg kører. Hvad? Jeg kører. Man kan ikke se, hvilken etage vi er på mere inde i elevatoren. Prøv at komme herind. Hello. Prøv at se, man kan ikke se det mere. Åh, oh, så. Au, hold nu op, Rasmus. Så bliver vi... Åh, luk mig med. Nej. Nej, Rasmus, prøv lige at gå ud af den her. Oh. Hold nu op, Rasmus. Jeg gør det ikke med vilje, han gør det selv. Fuck dig, man. Fuck dig, man. Bullshit. Hvad? Jeg har aldrig fået bullshit. Hvad er det? Er det når man laver comeback, eller hvad? Det ved jeg ikke. Tror jeg. Jeg finder hele tiden døre, som man ikke kan komme ind af. Det her det er verdens fedeste rum. Men man kan fucking ikke komme derind. Jeg har fundet toilettet. Jeg elsker, mine penge stadig ligger her. Rasmus, jeg har fundet toilettet. Ja, det har ikke været væk. Skal du med herind? Det er helt grønt. Jeg har fundet noget. Nice! Der kan man ikke komme ind. Rasmus, prøv at komme hen til mig. Nej, jeg skal lige prøve at springe en dør op. Du skal prøve at finde mig ude på badeværelset. Nej, man kan ikke springe den dør op. Man kan simpelthen bare ikke springe den dør op. Prøv at komme ud og finde mig. Hvor er du inde? Dametoilettet? Nej. Det kan man heller ikke. Herretoilettet? Man kan heller ikke komme ind på dametoilettet. Mandy, du må ikke komme herind endnu. Så nu må du. Where did he go? Fuck, jeg fik et chok, man. Jeg så mig selv, så blev jeg fucking skrækket. Jeg kan se dig. Where did he go? First shot. Jeg sidder og skider. Så ved man bare, det der, hvor der kommer røgbump. Hvad? Where did he go? Where did he go? I don't know. Where did he where go? Did he go? Hey, Rasmus, det ville så fedt. Rasmus, du skulle have åbnet døren. Det ville så fedt ud sådan. Nej. Jo, for jeg stod... Nej! Rasmus, jeg stod og gjorde noget. Nej. No. Der sad en mand derinde. Sådan en mand derinde. Jeg kan bare sådan glat blod. Inde på badeværelset? Nej, hernede. Her. Jeg er inde på toilettet. Hey, jeg har lige fundet et hemmeligt rum. Eller jeg er ikke derinde nu, men snart. Jeg har fundet et andet toilet, for jeg fik 5 kroner for at gå ind. Jeg fik 5 kroner for at gå ind på toilettet. Fuck dig! Det er mine penge! Ej, du må ikke slå! Det går ondt! Det var du heller ikke! Fuck! Jeg rammer dig sgu da ikke! Nej, du må ikke slå! Slå! Nej! Du må ikke, Jacob! Jacob, du må ikke mere! Du må ikke mere! Og du må heller ikke! Hvad? Hvorfor se, du står derude? Hvor? Ude på toilettet, det første hen mod døren. Hey, hvor var du? Bag væggen. Skudte du granaten? Nej, jeg brugte en fucking shotgun, jeg skød igennem væggen. Jeg blev rastløs. Den måde jeg faldt ud af toilettet på, det var min mand, han overfaldt døren. Jeg lukker lige dørene her. Så vil du aldrig kunne finde ud af, hvad... Ej, hvor... Du ved aldrig, ja. Hvad for en toilet jeg er inde på mere nu. Rasmus, jeg kommer til at springe en ting i not. Du kan aldrig vide, hvad for en toilet jeg er inde på. Jeg har ikke lyst til at vide det. For jeg prøver stadigvæk at komme ind på mit kontor.
Jeg prøver at komme ud og se, om du kan finde mig ud. Rasmus, jeg prøver ligesom at komme ind på et kontor. Nå, er det der ved det runde bord? Ja! Så prøv lige at komme herud og se, om du kan finde mig. Jeg er ude på dametoilettet. Der kan man ikke komme ud. Netop. Prøv at komme og se, om du kan finde mig. Hold da kæft, du var bare sådan en bomber der. Jeg har set dig. Nej. Jo, jeg har. Nej. What the fuck? Jeg dræbte mig selv. Ja, med mine C4. Gjorde du ikke? Jo, dræbte jeg også dig? Ja. Yeah. Nå, men ja, vi vil slutte af nu. Rasmus, jeg så din dør igen. Jeg så din arm igennem døren. Lol. Tak skal jeg have med. Det er sin kom video. Hej, hej. Ej, hej.